Tak. Tak fordi du fortsat modtager mit nyhedsbrev, og tak fordi du følger mit arbejde omkring evidensbaseret arbejdsglæde. Jeg sidder her på mit kontor, hvor jeg næsten er færdig med at skrive min bog Fælles Tempo, formel på evidensbaseret arbejdsglæde. Og jeg kan oplyse, at jeg er blevet færdig med at lave foredraget Fælles Tempo, arbejdsglæde, der kan mærkes og måles. Derfor vil der i det her nyhedsbrev også være et introduktionstilbud frem til bogens udgivelse på foredraget. Meget mere om det længere nede i den her mail. Jeg er uddannet organisk kemiker. Det betyder jo, at jeg har brugt masser af tid i laboratoriet og nørdet på, hvordan kan man få to molekyler til at blive til et tredje, der er stabilt og styre betingelserne rundt omkring det. Og det samme gælder egentlig på arbejdspladsen. Altså i kemi ved vi i hvert fald, at hvis der er for lidt energi, så sker der ikke noget. For meget, så går det måske for hurtigt. For meget tryk, så kan tingene eksplodere. Det kender du nok på arbejdspladsen også. Det er sådan, jeg ser på arbejdsglæde. Jeg ser på det med naturvidenskabelige briller. Og meget ofte bliver arbejdsglæde nævnt som sådan noget fluffy noget, sådan en luksusfølelse, man kan få ligesom fredagslik eller lavkage for den sags skyld. Men for mig er arbejdsglæde ikke flødeskum. Det er biologi, det er kemi, det er psykologi. Jeg lader mig ikke kun studere molekyler, jeg har også læst idræt på Universitetet i København. Så jeg kender også lidt til, hvad der foregår inde i kroppen og vores belønningssystem. Hvornår er det, hjernen siger jackpot, og tingene bare kører. Og siden 2010 har jeg i den grad været dykket ned i forskning i positiv psykologi. Altså hvad siger psykologien om folk, der trives og gør det rigtig godt, både på arbejde og i privatlivet. Til oktober udkommer min bog, og der tager jeg dig med ind i laboratoriet for arbejdsglæde. Vi skal blande psykologi, fysiologi og naturvidenskabelig systematik. Og så skal vi finde ud af, hvad der virker, ikke bare i dag, men på den lange bane, således det kan mærkes og måles. Velkommen til Fælles Tempo, formel på evidensbaseret arbejdsglæde.